Hej, jeg vil i dag vise dig, hvordan du skifter din elaftale på din selvbetjening. Når du logger på din selvbetjening, skal du vælge el for oven. Når du klikker dig ind her, kommer du ind på siden, hvor du også kan se dit elforbrug. Her skal du blot rulle lidt længere ned, indtil du finder boksen, hvor der står Skift produkt. Når du klikker herind, vil du se overskriften Har dit behov ændret sig? Herunder kan du se din adresse, og hvis du har flere adresser, kan du klikke på pilen ned for at vælge den adresse, du ønsker at ændre. Ved siden af kan du også se, hvilken elaftale du har på nuværende tidspunkt. Når du ruller længere ned på siden, kan du se de elaftaler, du kan bestille. Øverst på siden kan du justere i forhold til, hvilken boligtype du bor i, f.eks. hus. Du kan også indtaste dit årlige forbrug, hvis du kender det. Så kan du se et estimat på din pris. Dette er blot et estimat baseret på forrige måned, og skal kun give dig en idé om prisen. Det er ikke en fast pris. Når du har fundet den elaftale, du ønsker, klikker du blot på bestil. Eksempelvis bestil basis el. Rigtig god fornøjelse.